Hej, mit navn er Carla, og jeg har været på sportscamp 2 gange. De gange jeg har været på sportscamp, har det været en af de fedeste uger af min sommerferie. Noget af det bedste ved sportscamp er helt klart fællesskabet. Man hygger sig med alle, både drenge og piger. Den første gang jeg var på sportscamp, sov vi i et klasselokale måske 10 piger på tværs af de forskellige linjer. Jeg lærte alle at kende, også dem fra de andre linjer. Og så har jeg selvfølgelig også lært dem fra min egen linje rigtig godt at kende. Aftenerne på sportscamp er mega hyggelige. Nogle dage er man ude at lege, og andre dage sidder man indenfor og hygger sig med en god kop te. Man kan sagtens tage på sportscamp uden en ven eller veninde eller en man kender, fordi man får rigtig mange nye venner, og alle er rigtig søde. Sportscamp har de fedeste instruktører. De er alle sammen mega søde, sjove og meget dygtige alle sammen. De 2 gange jeg har været på sportscamp, har jeg lært rigtig meget. Jeg har selv været på gymnastiklinjen og har været rigtig glad for det. Så alt i alt er sportscamp bare mega fedt.